Undskyld. Undskyld. Helvede. Forstår du, hvad jeg siger? Fuck off. Er du fra Danmark? Du har fandme på et 3-struktur 3-0-zoologi. Jeg forstår ikke, hvad jeg siger. Fuck off. Jeg forstår. Kom ud fra knaldet. Kom. Hvad the basic jeans? Basic jeans. Kom ud fra knaldet. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Jeg vil knalde lidt. Undskyld. Hvor kommer du fra? Knulleland. Jeg troede om sex basic jeans.